Der er mange danskere, der tit spørger sig selv, hvad skal vi egentlig med Europaparlamentet? Hvorfor har vi et fælles europæisk parlament, når vi også har Folketinget? Og det er det, jeg vil prøve at belyse i dag i forbindelse med, at jeg vil give nogle historiske forklaringer på, hvorfor vi har EU i det hele taget, og på, hvorfor vi har Europaparlamentet specifikt. Og til sidst vil jeg så sige noget om, hvilken rolle Europaparlamentet spiller i dag, og hvilke fremtidsperspektiver der er i forhold til Europaparlamentet. Men først, hvorfor har vi overhovedet EU? Hvorfor har vi overhovedet Europaparlamentet? Det hænger sammen med Europas historie. Europas historie er præget af en lang række krige. En lang række krige mellem forskellige europæiske stater. Og faktisk er Europa meget, meget speciel i forhold til mange andre verdensdele, i og med, at vi har haft stort set de samme stater liggende på Europakortet hele tiden siden omkring år 1000. Altså de sidste 1000 år har der været et Frankrig, der har været et Sverige, der har været et Norge, et Danmark, et Tyskland, som dengang ganske vist i middelalderen hed det Tysk-Romerske Rige, og der har været nogle engelske stater osv. osv. Polen er også en gammel europæisk stat, og Litauen osv. Så staterne i Europa er altså rigtig gamle. Selvfølgelig har der været nogle ændringer, grænserne har ændret sig, nogle stater har været forsvundet i en årrække og så dukket op igen, men Europa er specielt i forhold til Asien, Afrika, Amerika, alle de andre kontinenter, i og med, at vi har haft en masse middelstore og store og små stater mellem hinanden, der har bekriget hinanden uafbrudt. Hvor de andre kontinenter i verden mere har været præget af, at der har været nogle store imperier, der har domineret store dele af kontinentet og så er forsvundet. Derfor er Europa specielt, og det er faktisk derfor, vi har EU i dag. Det er fordi, vi har haft de her mange stater, der så hele tiden har konstant været i krig med hinanden. Og det er det, man så har forsøgt at sætte en stopper for efter 2. verdenskrig, da man efter, at man havde set den sidste og mest voldsomme af alle de krige, hvor Europa var involveret, besluttede sig for, at nu ville man altså lave et fredeligt kontinent, i stedet for at forsøge at skabe fred mellem de europæiske stater, i stedet for, at de fortsat skulle bekrige hinanden. Og det er det, der er baggrunden for, at man lavede EU, det er at forsøge at skabe fred mellem de gamle stridende europæiske stormagter, specielt Frankrig og Tyskland, som havde været op at toppes adskillige gange, også inden 2. verdenskrig, også i 1. verdenskrig. England var også involveret og en masse andre stater. Men også når man går tilbage til 15, 16, 17, 1800-tallet, alle de tidligere århundreder, der har vi et væld af krige, også i middelalderen, mellem de her forskellige stater. Det var det, man ville sætte en stopper for, og derfor så besluttede man sig fra de europæiske politikers side i 1945 til, at nu ville man forsøge at lave forskellige former for europæisk integration, som man kaldte det. Og det vil sige, at man forsøgte at lave internationalt samarbejde på en helt anden måde, end man nogensinde tidligere havde gjort. Man havde forsøgt i mellemkrigstiden med Folkeforbundet og forskellige andre former for internationalt samarbejde, men det var aldrig rigtig lykkedes. Og nu ville man så gøre noget helt nyt. Derfor oprettede man FN i 1945. Man oprettede NATO for de vesteuropæiske lande i 1949, Europarådet og en række andre institutioner og organisationer, som man ikke havde haft tidligere. Men man oprettede altså også EU, eller det, der senere kom til at hedde EU. Og det startede i 1952, da man oprettede den såkaldte Europæiske Kul- og Stålunion, eller det Europæiske Kul- og Stålfællesskab, som var en organisation, der blev oprettet af 6 stater i Europa, Frankrig, Vesttyskland, Italien og så de 3 små, Holland, Belgien og Luxembourg, også dem vi kalder Benelux-landene. Det var de 6 oprindelige, der var med i det her samarbejde, og det man samarbejdede om, det var kul- og stålproduktionen i de her lande, og formålet med at samarbejde om netop det, det var, at Frankrig og Vesttyskland så kunne begynde at kontrollere hinandens våbenproduktion. For hvad er det, man laver våben af? Hvad skal man bruge til at lave våben? Det skal man netop bruge kul og stål til. Så derfor så fik man et samarbejde netop om det her. Og det var så det, der 5 år senere blev lavet om til det, som kom til at hedde EF, det europæiske fællesskab eller det europæiske fællesmarked, med Romtraktaterne i 1957, som blev sat i kraft fra 1. januar 1958. Der ændrede man samarbejdet, så det kom til at dreje sig om meget andet og mere end bare kul og stål. Det blev et handelssamarbejde, hvor man ville fjerne handelshindringerne mellem de europæiske lande. Det vil sige, at man ville fjerne tolden, man ville fjerne alle de ting, der tidligere havde gjort, at landene ikke kunne frit handle med hinanden. Og det var det, der var formålet oprindeligt med at lave det europæiske fællesmarked.
I 1957, da man udarbejdede Rom-traktaterne, der var det stadigvæk de samme seks lande, der var med. Frankrig, Vesttyskland, Italien og de tre små Benelux-lande. Siden er der så sket rigtig, rigtig meget. Men man kan sige, at Rom-traktaterne fra 1957, det er EU's første grundlov. Og den holdt så i cirka 30 år, indtil man lavede en ny traktat i 1987, det som vi i Danmark kalder EF-pakken, eller den europæiske fællesakt, hvis man skal bruge det officielle EU-udtryk for det. Og efter den, så fik man en række nye såkaldte traktater, men altså traktaterne er det, som vi egentlig kan betegne som grundlov for EF eller EU. Maastricht-traktaten i 1993, Amsterdam-traktaten osv. osv. Og i dag er det jo så Lissabon-traktaten, som for snart et år siden er trådt i kraft, som er den gældende traktat. Det, som de her traktater regulerer, det er, hvordan beslutninger bliver taget i EU. Det er det, der ligger i traktaterne altid, og så selvfølgelig også, hvilke samarbejdsområder man skal beskæftige sig med, hvilke områder man kan tage fælles beslutninger indenfor, om man kun skal tage beslutninger fælles mellem andre landene om økonomisk og handelspolitik, eller om man også skal beskæftige sig med f.eks. miljøpolitik, eller energipolitik, eller kulturpolitik. Det er de ting, traktaterne regulerer. Og hver gang der er kommet en ny traktat, så har man altså ændret på, hvordan procedurerne var med hensyn til, hvordan man skulle vedtage ting i EU-systemet, og man har også ændret på, hvilke samarbejdsområder man har haft. I det hele taget spillereglerne, ligesom den danske grundlov, regulerer spillereglerne for Folketinget og regeringen osv. Men tilbage til 1957 og Rom-traktaterne. I forbindelse med EF's første år, der etablerede man grundlæggende de tre institutioner, som senere stadigvæk har været hovedkernen i EU-samarbejdet, de tre politiske institutioner, nemlig Ministerrådet, Europaparlamentet og Europakommissionen. Og det er de tre ting, der sådan set stadigvæk har været de tre vigtigste politiske institutioner helt frem til i dag, og som stadigvæk er dem, der spiller den afgørende rolle, når beslutninger skal tages i EU. Så dem vil jeg lige sige lidt mere om. Så har man også EF-domstolen, som er noget lidt andet, som ikke er en politisk institution. Men det er de tre andre, kommissionen, ministerrådet og parlamentet, der er de tre politiske institutioner, og dem, der er vigtige at være opmærksom på i den her sammenhæng. Der er den store forskel på Europa-parlamentet og EF's ministerråd, som det hed i starten, det der i dag hedder EU's ministerråd, at det er to forskellige former for demokrati, de repræsenterer. Europaparlamentet er et parlament, der er sammensat af parlamentarikere fra de forskellige lande. Indtil 1979 valgte vi europaparlamentarikerne indirekte, det vil sige, det var Folketinget, der bestemte, hvem man skulle sende til Europaparlamentet. Siden 1979 har der været direkte valg til Europaparlamentet, og det er hver femte år. Så der var valg i 79, 84, 89 og så videre, og har været det efter samme mønster lige siden. Og det var især, da Europaparlamentet blev parlamentet, som blev valgt direkte, altså fra 1979 og frem, at man fik den her situation, hvor man kan diskutere, om Europaparlamentet ikke er lidt mere demokratisk end ministerrådet. I hvert fald er det en mere direkte form for demokrati, end hvis jeg er repræsenteret i ministerrådet. Det, der er hovedsagen, når man skal vedtage ting i EU-hovedprincippet, og har været det lige siden starten, det er, at det er EU-kommissionen, der foreslår de konkrete fælles lovforslag, der lægger dem frem, og så skal de så vedtages både i ministerrådet og i Europaparlamentet. Og der er så forskellige procedurer, og de har også været ændret i tidens løb med de forskellige traktater, forskellige procedurer med hensyn til præcis, hvordan tingene først skal gå igennem Europaparlamentet og så ministerrådet eller omvendt. Og det afhænger af, hvilket politikområde vi taler om, om det er miljøpolitik eller arbejdsmarkedspolitik eller hvad det er, så afhænger af det, hvilken procedure man præcis bruger. Også om der skal være enstemmighed i ministerrådet for eksempel for, at det kan vedtages, eller der skal bare være almindeligt flertal. Og tilsvarende er der også ændret på, om europaparlamentarikerne har ret til at stille forslag. I starten var det primært kommissionen, der kunne komme med forslag, og så er det så efterhånden blevet brudt op, sådan så europaparlamentarikerne nu også har mere magt og indflydelse. Men altså Europaparlamentet, det er de direkte valgte
folkelige repræsentanter, og derfor er der mange, der mener, at vi har et Europaparlament, hvor vi kan sige, at her har vi det direkte demokrati repræsenteret, og at det er demokratiet i det hele taget, der er mere repræsenteret her, end i nogle af de andre politiske institutioner. Ministerrådet er anderledes. Der er det nationalstaten, der stadigvæk spiller en stor rolle. Det er jo sådan med Europaparlamentet, at når først de 13 parlamentarikere, vi vælger fra Danmark, de er valgt, jamen så sætter de sig sammen i parlamentet, sammen med de godt og vel 700 andre parlamentarikere, man har i Europaparlamentet fra de andre lande. Og så er skellene mellem staterne ophævet. Så stemmer man bare samlet i Europaparlamentet, så grupperer man sig i forskellige politiske partier på tværs af landegrænserne, sådan at for eksempel Venstre i Danmark er med i den liberale gruppe, de konservative er med i den konservative gruppe, Socialdemokraterne i den socialistiske gruppe osv. osv. Og nogle af de små partier, eller middelstore partier, de havner så samtidig i nogle meget sammensatte grupper. De tre sådan mest homogene grupper, det er måske de konservative og liberale og socialdemokratiske grupper, der har eksisteret i mange år, plus et par stykker til, hvor der for eksempel er nogle meget mere sammensatte grupper, som for eksempel Dansk Folkeparti og SF indgår i, hvor SF for eksempel udover at sidde i gruppe med en masse andre grønne partier og rød-grønne partier, så sidder de også i gruppe med separatistbevægelsen fra Flandern i Belgien, som for nogle få måneder siden vandt valget stort i Belgien. Dansk Folkeparti sidder for eksempel sammen med Liga Nord, som er en tilsvarende separatistbevægelse i Italien. Og det er jo ikke, fordi de partier har specielt meget til fælles. Der er jo ikke nogen separatistbevægelse for Fyn i Danmark eller andre ting. Men de har så alligevel fundet, at de har mere til fælles, end de har med så mange andre partier på forskellige andre områder. Så man grupperer sig altså efter synspunkter, efter politisk observans, når man er valgt til Europaparlamentet. Og det er så det, som adskiller Europaparlamentet fra ministerrådet. Nationalstaten betyder ikke noget, når først man er valgt til Europaparlamentet. Så stemmer danskerne ikke sammen, så stemmer de sammen med dem, der er i den samme gruppe, med de andre i den grønne gruppe, eller den socialistiske gruppe, eller hvad det nu er for grupper, vi taler om. Og det er også bare almindeligt flertal i Europaparlamentet, der afgør, om tingene bliver vedtaget eller ej. I ministerrådet der er det derimod anderledes. Der er det stadigvæk sådan, at det er nationalstaten, der er det bærende element. Og hvem sidder så i ministerrådet? Jo, det er forskelligt, hvilke personer det er, afhængig af, hvilken sag der er tale om. Hvis for eksempel ministerrådet skal holde møder om at vedtage et eller andet inden for miljøområdet, en fælles beslutning om, at vi skal putte højst så meget giftstof i vores fødevarer, jamen så er det den danske regerings miljøminister, som er Danmarks repræsentant i ministerrådet. Og tilsvarende miljøministerne fra Frankrig og Ungarn og Sverige og alle de andre lande, som er repræsenteret i EU. Så det vil sige, hvis det er miljøspørgsmål, der skal stemmes om, så er det miljøministerne, der udgør EU's ministerråd. Hvis det derimod er socialpolitiske spørgsmål, så er det socialministerne osv. Og det er det, der er princippet i ministerrådets arbejde. Det, der så gør, at man kan sige, at det er udtryk for at ministerrådet er udtryk for et mellemstatsligt samarbejde, og ikke et overstatsligt samarbejde som Europaparlamentet, det er netop, at oprindeligt så havde alle landene vetoret, da man oprettede EU, eller EF, som det hed dengang, i 1957 med Romtraktaterne. Der var det princippet, at hvis et land ikke var enig i beslutningen, så kunne beslutningen ikke tages. Danmark kunne nedlægge veto, så at sige, selvom det var et lille bitte land. Og det har man så gradvist brudt op, det mønster, og ændret på reglerne, så der inden for nogle områder stadigvæk er krav om, at der skal være enstemmighed i ministerrådet, at alle landene skal stemme for at tingene kan vedtages, hvorimod der er andre sager, hvor man ikke behøver at være enige alle sammen, for at de kan gå igennem. Og så er det jo sådan med ministerrådet, at hvert land har et antal stemmer. Det er også noget, der er reguleret i traktaterne. Det står i traktaterne, hvor mange stemmer Danmark har, i forhold til hvor mange stemmer Tyskland har, i forhold til hvor mange stemmer Italien har, osv. Så det er altså en helt anden måde, ministerrådet arbejder på end Europaparlamentet. Og de udtryk, som sagt, for hver deres princip. Europaparlamentet er udtryk for det overstatslige princip, hvor grænserne er ophævet mellem nationalstaterne, også det, man kan kalde det føderale princip. Og det minder jo egentlig om et parlament for alle EU-landene, hvis man havde en fælles EU-stat. Men der, hvor nationalstaten så stadigvæk spiller en rolle, det er så i ministerrådet. Og det er så her,
at man har den mest, kan man sige, bagstræberiske udvikling repræsenteret i forhold til, at man ikke vil udvikle EU for langt i retning af en fælles stat. Så Europaparlamentet er meget mere unionsagtigt, kan man sige, end ministerrådet. Så har der været intern debat, også i Danmark i tidens løb, om hvad for et af de her elementer skulle spille den største rolle, ministerrådet, Europaparlamentet, EU-kommissionen. Hvordan skulle man regulere forholdet mellem dem? Og det er jo det, der kommer op til debat, blandt andet hver gang vi har afstemning om EU-traktaterne, så handler debatten også om, jamen, skal vi give mere magt til Europaparlamentet for eksempel, og mindre magt til ministerrådet, når man ser på, hvordan procedurerne i EU er. Og der har det traditionelt været sådan i Danmark, at blandt de store partier, at Venstre, hvis vi tager de to største, har været meget fortaler for Europaparlamentet, og gik meget stærkt ind for Europaparlamentet også, da man diskuterede, at man skulle indføre direkte valg til Europaparlamentet i 1979, hvor Socialdemokraterne har været mere tøvende og mere ville beholde en del af magten over i ministerrådet, altså har ikke ønsket at gå så langt i retning af at udvikle EU, eller EF, som det hed dengang, til et projekt, der på længere sigt kunne blive en form for Europas Forenede Stater. Hvordan vil det så gå fremadrettet? Det er jo svært at sige præcis. Der sker jo mange ting i øjeblikket, både med økonomisk krise og med alle mulige forskellige andre politiske opbrud i Europa. Man kan i det hele taget sige, at Europa er i opbrud i de her år. Vi kan også se, at der er jordskredsvalg i mange stater, når der bliver holdt valg til de nationale parlamenter, at der er meget bevægelse i tingene. Men under forudsætning af, at EU-samarbejdet vil fortsætte i nogenlunde den nuværende form, og i hvert fald ikke blive rullet tilbage, så må man nok regne med, at det, der vil ske i fremtidige traktater, det er, at Europaparlamentets rolle vil blive styrket yderligere, og EU's ministerråds rolle vil blive svækket yderligere. Ligesom det har været tilfældet hver eneste gang nærmest, at vi har haft en traktatændring siden 1957, med alle de her forskellige traktater, som især er kommet i løbet af 80'erne og 90'erne og det 21. århundredes begyndelse. Det er den vej, det går uden tvivl, og en af de væsentligste grunde til, at det er den vej, det går, det er jo så, at man har fået EU udvidet med en række nye medlemslande. Og det, der er hovedpointen med hensyn til så at styrke Europaparlamentet som følge af det, det er, at jo flere lande, der er med, jo vanskeligere er det at få tingene til at fungere, hvis man for eksempel har meget magt til ministerrådet, og ministerrådet stadigvæk har mulighed for, eller enkelte lande i ministerrådet stadigvæk har mulighed for at blokere for beslutningerne. Så er det meget mere nemt og enkelt at få tingene igennem, hvis man bare kan tage en afstemning i Europaparlamentet om det. Og det er hovedgrunden til, at man har styrket Europaparlamentet ved de seneste traktatændringer. Det er simpelthen, at EU er blevet udvidet fra de her oprindelige 6 lande, og så gradvist mere og mere, men jo især i de seneste 10 års tid, har man foretaget udvidelser, så man nu er oppe på 27 medlemslande. Senest med Bulgariens og Rumæniens indtræden i EU den 1. januar 2007, men jo også med den kæmpestore udvidelse med en række nye lande, som trådte i kraft den 1. maj 2004, især en række tidligere kommunistiske lande i Øst- og Centraleuropa. Så det er simpelthen et effektivitetshensyn, hensynet til, at tingene skal kunne fungere, der gør, at man har traktatændringer og har haft i de seneste år, og sikkert også vil få i fremtiden, der vil styrke Europaparlamentets magt og mindske ministerrådets magt. Men konsekvensen af det er jo selvfølgelig så også, at nationalstaten kommer til at spille en mindre og mindre rolle. Og der er det jo så, de europæiske politikere og den europæiske befolkning må spørge sig selv hele tiden, ligesom danskerne spørger sig selv, hver gang vi har afstemning om en ny traktat. Jamen, er det så det værd? Er det værd at opgive den nationale suverænitet for at få et mere effektivt Europa, hvor man kan få taget nogle beslutninger, så der ikke sidder bare en litauisk regering, eller en bulgarsk regering, eller en fransk regering og blokerer for fælles beslutninger? Er det det værd? Og der kan man jo have forskellige synspunkter. Der er ingen tvivl om, at kritikerne har jo ret i, at systemet er mere uigennemskueligt, EU-systemet, end de nationale parlamenters system. På den anden side, så kan man sige, at tilhængerne måske har en pointe, når de siger, jamen man må gå på kompromis på visse områder og se stort på, at tingene ikke altid fungerer fuldstændig, som det skal, at det ikke er helt så gennemskueligt demokratisk, som det nationale parlament, som Folketinget er. Men på den anden side, så er der så mange andre fordele ved EU. Og det, der er hovedargumentet for EU-tilhængernes side, det er jo, at det er vigtigt, at Europa er samlet og optræder samlet, så man kan tage nogle fælles beslutninger, så man kan gøre en masse til gavn for fred og sikkerhed og miljøpolitik
og klimapolitik og hvad det ellers er for områder, man beskæftiger sig med. Og så vigtigst af det hele, må man jo ikke glemme, at EU oprindeligt var et fredensprojekt. At formålet er, at man skal samarbejde for at sikre, at der er fred og samtale mellem de europæiske stater og deres politikere, i stedet for krig, som der har været i de seneste 1000 år frem til 1945, indtil man begyndte på det her projekt.